Theodor, skal vi ud og køre? Skal vi gøre en anden? Jeg glemte selvfølgelig at få kameraet med, så I kunne ikke være med ned og se, at vi fik gjort ren i Esbjerg, og heller ikke ned ved min far, ned ved duerne. Men nu er vi kommet hjem igen, ikke også Theodor? Ikke også Theodor? Jeg skulle til at sige Tonja. Og Pernille og jeg er blevet enige om, at vi lige vil køre op i butikken med det her bord og det her bed, som vi har lavet i... i trællerne. Ikke nok med det, så er vi kommet på en god idé. Vi vil nemlig bruge vores genbrugstræ, som vi har for DK Total Entreprise. Og så skal I bare se, hvad vi så vil lave. Skal vi vise dem det, Pernille? Nu skal I bare se her. Vi havde tænkt os at lave sådan nogle her. Vi vil simpelthen lave sådan nogle fine små kasser her. Og så kan vi bruge dem op i butikken. Og fordi jeg har DK Total Entreprise, hvor vi bruger en del tømmerarbejde, der er kaos derhen. Vi har næsten altid noget spildtræ. Og jamen, hvorfor så ikke lave sådan nogle fine små kasser her? Det har vi simpelthen lige bestemt, vi vil gøre. Så kan vi bruge dem til, hvad hedder sådan nogle gavepakker? Pernille, hedder det ikke det? Jo, gaveæsker. Gaveæsker, siger hun. Men jeg synes faktisk, det er, og det ser ret godt ud. Jeg fik den her Heidi med en masse godt i, og jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig sød og rimelig enkel at lave. Så i stedet for at brænde vores affaldstræ op, så vil vi bruge det til små kasser i Naturalisa. Er det ikke rigtigt, skat? Ja. Skal vi køre en tur op i butikken? Har du nøglen? Skal du tage den også? Kan vi køre? No. Kan vi køre? Vi har jagt på. Der var faktisk også en ting med, at jeg lige glemte at sige, det er, imens at jeg var ude at sejle i går, eller ude at fiske, så har Pernille jo været op i butikken deroppe, sammen med Tonja og Morten, og fordi skiltemanden, han var der i går, og det glæder vi os faktisk også lige til at komme op og se. Det vil sige, jeg glæder mig til at komme op og se det, fordi jeg har ikke set det færdigt endnu. Lad os komme afsted, så vi kan vise jer derude også, hvordan det er kommet til at se ud. Så er der simpelthen kommet skilte op. Wow. Hvor fedt. Der er lige en enkelt smutter her. Det hedder ikke One Stop at a Time. Så vi har lige et O, vi skal have skiftet ud med et E. I morgen, så kommer der sildeben på det her. Det bliver så flot. Hey! I morgen. Nu har vi jo fået det her lameller her hængt op. Og vi har en plan om, at udenpå det, der hænger vi nogle hylder, så hvor ting kan stå på. Og her kan man jo se hele Briens setup, som vi har fået op at stå også. Det er godt nok pyntet, Pernille. Det blev malet, hva'? Ja. Det var godt, vi fik det gjort, synes jeg. Det ser også rigtig flot ud. Og her har vi også lige nogle hylder, som vi lige skal finde ud af, hvor de skal være henne. Det kan vi kun være tilfreds med, og jeg glæder mig helt vildt at komme lidt tættere på det hele. Det der, det tager tid at få den der på. Sådan. Prøv lige at se her, hvor fint det bliver. Så nu er vores disk faktisk næsten færdig. Vi skal bare lige have sådan en kant her på. Så står den simpelthen også klar. Det bliver super, super flot. Den sidste panel er kommet op derovre. Og det samme inde i BF-afdelingen er den kommet op. Så skal vi bare have hans tv op og hænge. Det ser så godt ud. Så fik Mathias en oplevelse for livet. Det håber jeg i hvert fald er en af de positive. Og det er jo det, Driving Dreams kan. Det er jo at give folk en oplevelse, som man sent glemmer med BF bag rattet. Så skriv til Driving Dreams,
Der er et link hernede i beskrivelsen. Og så kan du få en pris på en kørsel. Jamen, det kan også være Lamborghini, men det kunne også være i vores hvide limousine, hvor man så kan booke den til en eller anden form for selskabskørsel, eller herretur, eller dametur, eller hvad nu det kan være. Det er simpelthen også lige nødt til at vise, at vi er ved at pakke ud herinde, og vi begynder at få produkter på hylderne. Ej, hvor er det lækkert. Ej, hvor er det blevet grønt, det hele. Det er helt vildt. Så flot. Og så var Pernille bare super snu. Fordi vi har lidt gulv i overskud hernede fra, ikke også, Pernille? Jo, vi er lige så godt ud af det. Og så var der også lidt affaldstræ, der kan man sige, i hvert fald lidt gulv er i overskud. Det bruger vi simpelthen også til at lave kasser. Skal vi gøre det i morgen? Vi får det servet op i morgen. Det er faktisk et, hvad hedder det? Det var det projekt, den der fuglehus, det var det, I lavede. Til familietur. Det er fedt. Virkelig. Og så har Josefine vist været i gang med at male. Yeah. Nå, det er spændende at se, om der kommer små unger deroppe i. Okay, alle sammen. Mor er altså ikke lige hjemme, men I skal simpelthen lige se det, der lige er kommet ind ad døren. Så det bliver noget til at vise jer. Prøv lige at se her. Det her, det er en stander op til vores butik med vores biobagleprodukter på, det vil sige vores rengøringsprodukter. Og den er simpelthen så flot. Jeg er faktisk virkelig imponeret. Jeg troede, der ville komme en eller anden papting. Og det her, det er altså træ. Super flot. Den glæder jeg mig mega meget til at få i butikken. Det kommer til at se så sejt ud. Hvor er vi henne, lille mor? Vi er op. Ja, hvad laver vi her? Jeg skal ind og snakke med en fra Netbyg omkring den her sag her. Fordi den har vi fået, ikke? Jo, det er en, vi har givet pris på. Ja. Yes. Den skal vi lave sammen med dem. Men det er et fint område herude. Vi er alle lidt inde i en skov. Det er det faktisk. Det er også så det bliver et dejligt sted at lægge tag. Tror du ikke godt, vi skal få nogle gode timer herude så? Åh, det tror jeg. Det tror jeg. Det tror jeg også. Så havner vi i butikken. Og vi har købt spejl. Vi har købt spejl, og vi har købt reoler. Eller hylder. Ja, hylder. Ja. Små glashylder. Lige til. Er du med? Ja. Kameraen en hånd og glashylder. Ja, det er lige det. Så, vi har været i Jysk, og vi har købt to spejle. Det har vi. En til denne her side. Skal jeg ikke lige hente de sidste? Jo, hente lige de sidste. Jeg må lige se mig for den der pakke ud. Ja, prøv det. Yes. Så. Ja, tak. Og vi købte dem på tilbud. De kostede virkelig kun 40 kroner per stykke, dem her glashylder. Og det passer simpelthen perfekt lige til os, fordi vi har ikke så mange penge at bruge. Nej, skal vi prøve at pakke spejlene ud? Nemlig, Tonja. Yes. Så kan vi have lidt kosmetik stående der. Ja, vores personlige pleje. Ja, det er rigtigt. Og så tre på den her. Ja. Ja, og så har vi. Yes, det gør vi. Så nu lægger vi det hele klar der. Så skal vi lige have fat i nogle ragplugs og sådan noget. Så lægger jeg lige tre herom. Yes. Nej. Hvor er det fint, hva? Ja, det synes jeg. Så har vi altså fået rimelig godt styr på vores lager. Sige, hvad man vil, men det har vi. Ja. Og nu sætter vi altså lige det her. Det er det, vi regner med, vi skal bruge noget af ind i butikken, det her. Ja. Så det står her. Fint, mor. Teamwork. Jeg smiler. Jeg ved simpelthen ikke lige, jeg er helt forpustet. Det kan jeg godt forstå. Jeg knækker. Nej. Ja, stakke støj. Jeg knækker. Nej.